Det er en grå januarmorgen ved Vadehavet. Digegreve Christen Jensen her spejder som sædvanligt ud over det lave vand ved Ballum Sluse, der beskytter marsken bag ved diget. Der er nu ingen stormflod i sigt i dag. Bortset fra den rockholde vestenvind, hører man faktisk kun lyden af fred og ro. Men pludselig begynder det. Der kommer i løbet af de næste par timer måske 10-20.000 bramgæs og tilsvarende antal kortnæbbegæs. Og lyden af gæs ved Vadehavet er ifølge professor og ekspert i vandfugle Jesper Madsen, lyden af en succes, der har udviklet sig til et problem. Problemet med gæsene er, at bestanden er taget meget kraftigt til. Altså, det er jo en rigtig succeshistorie for dansk og europæisk naturbeskyttelse, som sådan, at bestanden er vokset så meget, fordi vi har fredet dem, vi har tilbudt dem bedre forageringsvilkår. Men altså nu er bestanden altså også blevet så store, at de virkelig forvolder alvorlige skader for landmændene på deres afgrøde arealer. Jesper Madsen vurderer, at bestanden af bramgæs alene er steget fra 20.000 i 70'erne til over 1 million i dag. Det betyder, at der ikke er nok føde på forlandene i Vadehavet, og derfor søger tusinder og atter tusinder føde på landmændenes marker i baglandet. Det vi har gjort i Danmark, det er, at vi har tilbudt landmændene forskellige måder at skræmme gæssene væk på. Men der er ikke nogen hjemmel til i Danmark at betale kompensation til landmændene. Det gør man i vores naboland i Holland, Tyskland og også i Norge, hvor gæssene også forekommer i store tal om foråret. De kolossale bestande af gæs udgør i dag et problem fra Svalbard i nord til Belgien og Holland i syd. I Holland er de i dag så stort et problem for landmændene og for flysikkerheden omkring lufthavnene tæt på vandet, at man er blevet nødt til at indfange dem med store net, hvorefter de bliver gasset og brændt. Men lige meget hjælper det. Bestandene fortsætter altså deres vækst, så man søger altså efter nogle andre løsninger nu. Og den nye løsning hedder adaptiv forvaltning og indebærer, at forskerne er langt mere involveret i de forskellige tiltag til regulering af dyrebestanden. Adaptiv forvaltning går ud på, at forskerne laver en forudsigelse om, hvad bliver effekten af tiltaget. Man går ud og observerer, hvad bliver så udfaldet af det. Man justerer sit forvaltningstiltag til efter udfaldet. Man laver nye forudsigelser, og på den måde så får vi nogle stærkere modeller til forståelse af systemet, til forudsigelse af effekterne, og forvalterne de får nogle skarpere beslutninger. Jesper Madsen står i spidsen for den første adaptive forvaltningsplan i Europa overhovedet, hvor lokale jægere, myndigheder, landmænd, naturbeskyttelsesorganisationer og forskere som Jesper Madsen samarbejder om at regulere bestanden af den kortnæbbede gås på hele dens trækvej fra Svalbard til Belgien. Men hvorfor sker det først nu? Det undrer mig, at man ikke har brugt adaptiv forvaltning som et generelt værktøj, fordi det er logisk at gøre det, men det er også omkostningskrævende. Det kræver selvfølgelig, at forskerne er med ombord i processen, men jeg er overbevist om, at det giver i sidste ende et bedre resultat. Adaptiv forvaltning det er et virkelig godt instrument til generelt at få skærpet vores beslutningsprocesser i naturforvaltningen. Det handler ikke kun om at få optimeret jagt. Det handler om generelt, at vi får et stærkere instrument til at træffe de mest effektive beslutninger, som også giver de mest effektive tiltag i forhold til det, vi ønsker med vores naturpolitik.